Ja. Ja, dum idé. Men nu rører håret. Jeg vil sobre. Eller hvad? Hvad? Nej, vi skal bare klippe mig. Hvad laver du? Det ved jeg ikke. Ser du ikke, der skal være meget travlt? Nej. Ja. Hvor kort bliver det? Kun sådan der? Nej, vi skal have en meget kortere. Ja, meget, meget, meget kort. Det styrer den. Hvorfor laver du ikke en streg i midten? Ups. Laver du den? Hvad faktisk skete der? Kan jeg så klippe lidt for... Ja, Jeg prøver med lidt mindre. ja, meget mindre. Hvor kort det bliver. Bliver det kort? Nej, det Nej. Okay, jeg tager lige mit sokker ind. Er du sikker? Ja, det er ikke så det godt. Okay, hvis I kan se det, så prøv at vende mig. Du kan bare dreje rundt. Nej. Jeg håber, I kan se det. Der er ikke noget bagpå, hvad laver du? Er det bagpå? Nej. Så nu skal jeg være så kan kameraet der også se det. Okay, nej. Kan du nu godt vende mig? Eller skal jeg? Tak. Nå. Nej, hvad? Lav en streg i midten. Lav en streg i midten. Må jeg se det? Eller? Hvad er det, ser du? Kan man godt se det? Det ved jeg ikke, hvor Det kan man godt. Allerede. ja. Lav en streg i midten. Nu røver. Væk med emo-håret. Det er ikke emo, det siger faktisk mine venner. Jeg skal have en lille tot, til nogle af mine venner siger det. De godt vil have. Eller en af mine venner. Bliver jeg kortere end dig? Ja. Kan du ikke bare lave sådan en lille... Ja, sådan der. Hvad? Har du altid langt hår? Nej, ikke mit hår. Nej. Du kan ikke bare tage mit hår. Nu færdig. Er der sådan en lille kryds? Jeg prøver at gå ned her. En mand. Og så der. Og så... Ja, det var en god til. Nej, nu kører vi hele vejen over. Nej. Nej. Nej, selvfølgelig er det der, hvor der ikke er noget. Prøv at tage håret til hver sin side. Nej, ikke min hår. Prøv at tage det til hver sin side, så man kan se det der. Bare se. Bare tag det foran. Jeg skal tage det forfra. Ej, du skal ikke ramme min næse. Nej. Hov. Nej. Hvor er det så se det her? Nej. Kan jeg se det? Kan du se det? Tak, det er grimt. Nej, jeg så ikke færdig. Sådan der skal jeg altså ikke i skole. Jeg håber altså, det vokser ud igen. Mit lange hår. Prøv at sådan her. Okay. Det må altså meget gerne... Det krasser lidt i mit ansigt, faktisk. Ja, nu må vi gerne. Som I kan se. Ups. Det er fint nok for en. Der ligger håret på jorden. Ja. Lad det krydse, kæmpe krydse. Man.
tror også, jeg skal begynde at gå med kasket nu. Nej, du ser godt ud med det. Det må være. Var det det? Nu skal de der af. Du kan ikke bare efterlade med tår sådan her. Nej, du skal tage dem med saksen. Jeg vil godt høre dem. Hello. Ah! Her, kom ind. Er den anden her? Jeg tager den her. Ja. Nu kører der helt. Nej, jeg ser svag ud. Jeg skal over mange piger på det her. Det håber jeg i hvert fald. Jeg skal så meget have en kasket på i morgen. Jeg skal ikke have tøj på. Jeg skal gå rundt i bare med. Sådan at vi ser og kan se din sixpack. Ja. Jeg skal lige dreje mig herovre rundt. Bare dreje mig rundt. Så jeg kan bare zoome ind på videoen. Så man kan se bedre. Bare dreje mig rundt. Er I færdige? Tak fordi I så med. Jeg håber, I smider et